Hvad så, folkens? Det er mig, Casillo Gameplay. Velkommen tilbage til mere Roblox. I dag skal vi spille det, der hedder DayZ. Det her, det er en zombiebane. Vi skal holde udkig. Ja. Nu skal vi bare finde ud af, hvordan vi kommer ud herfra. Press one. Ja. Ja, den musik, den kommer. Ja. Go to frontier. Ja, det får sådan der! Så er jeg ude, og man skal lede efter sådan zombier. Og mad og sådan noget. Ja, jeg fik lige en kubis. Og det der, jeg kan se der, hvor der står visibility og audibility, det er, hvor meget zombierne kan se dig, og hvor meget de kan høre dig. Og blod, det er, hvor meget blod man har tilbage, fordi man kan bløde, og hunger, det er, hvor sulten man er. Og thirst, det er, hvor tørstig man er. Så døde? Jeg må finde dig. Jeg døde? Ja. Jeg tror, jeg skruer ned for sådan der. Du kan også mute musikken. Ja, endnu noget options eller sådan noget? Ja. Jeg har muted den. Music og... Nej, stik over. Ja, den ryger, det fjerner sig selv. Ja, nu har jeg ikke en skid takt, fordi... På grund af de der fucking idioter. Nu har jeg ikke en skid til at dræbe zombier med. Jeg har en pistol. Ja, der var nogle fucking idioter, der dræbte mig, så nu har jeg mistet min pistol. Fedt. Skal jeg prøve at finde noget til dig? Hvor er du henne? Der er en i... soveværelset, det der, hvor der er masser af senge. Du skal trykke til Go to Frontier for at komme ind i den rigtige bane. Okay, hvordan gør det? Kan du ikke se den, der hedder Go to Frontier? Nå jo, der. Jeg er bare ikke så god til det her. Første gang. Hvordan løber man? Shift. Og det der visibility og audibility. Visibility, det var nemt, zombierne kan se dig, og audibility, det var meget, de kan høre dig. Blod, det er, hvis du nu begynder at bløde, så skal du have finde et plaster og sætte på. Tørst, det ved du, og sult, det ved du også. Ja. Og man skal finde mad og alt muligt. Og leve så længe man kan. Ja, ja. Du skal bare være opmærksom på, at der kan være andre spillere, der er ude på at dræbe dig. Ja, men jeg kender godt det der normalt, det I siger. Mm. Jeg har set Brian, altså Brian from Danmark, og spillet det. Mm. Jeg har spillet, jeg har set Danish Gamer spillet. Mm. Og jeg har også Mindseed. Det er sjovt. Oh god, og man kan faktisk stå og sulte og tørst. Hvis man ikke får noget at spise. Ja. Men er du sikker på, at det er på shift, når man løber, på grund af min gider ikke virke? Ja, jeg bruger shift til at løbe. Men du skal bare vide... Du skal bare vide, det dræner din sult. Okay. Og tørst. Ja, jeg er røget ned, så... Bare ret langsomt. Ja, dig der med grøn firkant, jeg kan se lige herfra. Jeg kan ikke se dig. Jeg kan se dig, jo. Tror jeg. Jeg skal op til det fyrtårn der. Jeg kan godt se det, så det er dig. Jeg skyder lige for en... Ja, bare for... Du ved, et enkelt omgang. Er det... Kan du høre det? Ja.
Jeg kunne høre det på din computer. Okay. Jeg håber bare, at du godt kunne høre det. Så snart jeg... inventory. Det holder man E. Kontrol. Det er sådan i Minecraft. Fuck. Okay, nu har jeg min pistol. Jeg skal bare trykke kontrol. Ja. Lige så snart jeg har fundet noget mad og nogle ressourcer, så er den der skredet herfra. Så skal jeg ud og udforske. Kan du lige vente på mig måske? Og jeg kommer lige hen til dig. Og jeg skyder dig. Jeg sagde kontroltårn, det er garanteret et fyrtårn. Og man kan også stjæle biler og helikopter og sådan noget. Det ved jeg godt. Jeg har set det fra... Brian from Denmark. Nej, han spiller det ikke i Roblox. Jeg har set det fra PewDiePie's side af. Hvad? Jeg har set det fra PewDiePie's side af. Laver han også en let's play det her? Bare sammen med Cry. Sammen med Cry, okay. Bare sådan en enkelt episode. Kun? Ja, det var kun en enkelt en. PewDie for helvede. Det går lidt frem og tilbage, kan jeg se. Hvad? Det går lidt frem og tilbage. Hvorfor gør du det? Det er dig, der gør det. Nej. Så er det en anden player, jeg kan se. Der er en bil! Fedt, der er en bil! Først skal jeg lige tjekke for, oh god, der er en zombie! Holy shit, det er en stor flyver. Jeg vil ikke dø af sult. Kom nu, sig der noget mad, sig der noget mad, sig der mad. Ja, der jeg kan se herfra. Okay, det går. Snip, sæt. Okay. That car is mine. How the fuck do I drive this shit? Det ved jeg ikke. Hvordan kører man den her dims? Jeg kan se det herfra. Se, der er en stor træ. Løber bare. Det er garanteret, fordi der ikke er noget benzin. Goddammit. Ja, så skal jeg bare lige finde noget. We have a zombie. We have some let's blast some zombies. Jeg har ikke noget armor! God damn it! Du er død for mig. Jeg er ikke død, nej. Nå, så røg bare den der grønne firkant væk. Nu kom den igen. Går det hen og skyder. Hvorfor kan jeg ikke skyde? Måske ikke flere skud. Det kan ikke passe. Jeg skal reload. I'm dying! Help me! Jeg kommer. Så jeg kan. Jeg kan se dig herfra. I died. Nej, det mener du, at jeg gjorde det. I died. Because my freaking gun wouldn't shoot a fucking shot. Jeg kunne jo se dig. Jeg kom ikke til tiden. Du ved, for at redde dig. Nej, det var din skyld. Hey! Jeg har mindst fundet nogle zombier til at dræbe med den gang. Mange skud skal lige have. Før jeg dør. Jeg kan ikke forstå det, min... Det er kun 2 skud. Et eller andet fucking svin.
Okay, synes, et eller andet svin, han dræbte mig, så nu har jeg ikke noget. Så takket være ham, har jeg ikke nogen skud til min pistol. Hey, fucking svin. Tak for tasken. Gå lige og bare se resten af dine ting. Og det værste var, han dræbte mig. Mm. Jeg finder en anden server, jeg gider ikke den her. Den lille lort har lige ødelagt serveren for mig, så nu kan jeg ikke noget. Hvad så folkens, nu har jeg lige fundet en ny band. Det er Survive the Tsunami. Så vi skal over lige en tsunami. Hvad den er været? Og jeg tænker mig på, hvordan det er bare så jeg cutter det til så hvad skal der næste runde? Tsunami coming? Map launch station, okay. Og bare musik på, så... Og det er ikke noget, jeg kan fjerne. Jeg sad fast. Og I var måske i dag med I? Ja, jeg sidder som fast. Er du stop? Ja. Oliver, stop. Hvor er du henne? Hvad? Er du ikke stop? Jeg har det mig selv. Oliver? Ja? Kan du høre, hvorfor jeg råbte? Jeg kom lige på først, bare slukke mig op i luften, og så direkte ned i bunden. Det er irriterende, ikke? Jeg tog bare lyden fra. Hvad? Jeg tog bare lyden fra, så... Jeg har også prøvet at finde ved indstillingen. Men jeg ved ikke. Ja, det er derfor jeg skruer ned fra lyden. Så jeg kan ikke høre en skid inden i spil. Sådan der. Der var en lille fejl. Jeg blev smidt ud af serveren på en eller anden måde. Mysterious Bunkers, you know what to do now? Let's hide! You need to get up. Hej. Hej, Oliver. Jeg ved, du lige stoppe mig. Eller noget. Man skal bare vide, man skal huske på med at komme højt op, fordi det, der skete med mig, jeg stod op på toppen af raketten, så da jeg skulle nappe en ramme tid, lige så snart, så boom, bliver jeg slet ikke mere med. Det er fordi, der er nok ikke så mange blocks, jeg kunne holde i. Ja. Vi ryster. Gå over til den næste. What? Jeg hopper bare, så... Jo. Lige så snart bølgen rammer os, Oliver, ved du hvad der så sker? Hvad sker der? Then hell begins. Kun jer, der ryster, ikke mig. Du ryster også, Oliver. Ja, nu. Oh! Oh! Jeg tror bare, går til den næste. Jeg tror, vores hjælper. Hjælp! Det er kun mig, der er tilbage. Jeg døde. Dammit. No. Snød, du døde. Er du mest døde? Hvad? Er du mest til døde? Jeg tror, alle er døde, så nu skal vi bare vente på runden, vi starter. At den nyeste rundt kommer. Du kan da lige sætte det til at være diskohus her. Oliver, vidste du godt, det er altid den anden bølge, der er størst? Det vidste jeg faktisk ikke. Den her bane er en lille smule ny for mig. Hvad? Den her bane er en lille smule ny for mig.
Jamen i virkeligheden er det altså en bølge, der er først. Ja. Nej, der er størst. Jeg tror bare, det er en lille... Jeg ved ikke, om den er på den her server. Whee! Så faldt den ned. Jeg kan godt, ja. Undskyld. Hvad gjorde du? Jeg bøvsede. Ja. MC House i, jeg gad godt bo her. Ja, så kan jeg også smide alle dine ting her. Fuck. Hvordan vil de have, hvis de skal overleve i den her gamle skrotbunke? Det ved jeg ikke. MC House. Bølgerne er alt for store. De overlever og ikke overlever. Ja, se det til mig. Oliver, du skal skynde dig op. Bølgen kommer nu. Jeg kan i hvert fald fortælle dig, at du overlever ikke med min brug. Prepare for... Oh my god, den blev mere stor. Vi overlever ikke, Oliver. Mindre vi står på hinanden. Ja, jeg kommer så meget til overfor. I don't, I'm too young to die. No. I don't want to die. YOLO! Yeah! Oliver, den er bare umulig at overleve. Jeg ved det. Hvorfor er jeg lavet YOLO? Du lige lavet disco. Oliver, det er umulig at overleve. Jeg ved jeg lavede lige YOLO. YOLO, not swag. Der kommer sådan en meget god sang. Det er bare disco-lys her. Hva? Bare disco-lys. Fordi at børnene, de er mærkelige. Det var meget bedre at stoppe et slender. Whee! Jeg falder, yes. jeg falder. Der er flere bolde i den. Åh, jeg mister rigtig meget liv. Hvor næste map bliver? Jeg håber bare, det er et andet, hvor man godt kan være i stedet. Mysterious Bunkers igen. Jeg tager ingen chancer. Fuck this shit. Den som der stod, altså, næsten på midten, ikke? Den der stod over i venstre side, den røg faktisk ikke ned. Den bliver stående. Det siger du nu, Oliver. Ja, det siger. Problemet med det. Men det kan være, at det bare var fuldstændig tilfældigt, at lige præcis den, jeg stod på, væltede. Ja, min væltede også. Det væltede på højre side. Oliver, den der MC House, den er umulig at overleve. Ja, men jeg går ud her nu. Se, stå. Jeg står. Jeg kan godt lide, at jeg står lige med den. Jeg står herovre i jeres røster. Jeg bryder dem alle sammen sidder fast sammen, ikke? Hvordan jeg går. Hvordan kan det så være, at jeg kommer på den her måde? Jeg tror, at jeg er selv. Hvor min står jeg fast. Du rådte dem alle, som sidder fast sammen. Jamen, hvordan kan det så være fucking... Haha, Oliver, jeg svælter. Ja, yeah, don't you just know I know that? Hey, hvad er Oliver? Nej, hvad fuck sker der? du skal se det her fra boom, som den var svømmet væk. Ja. Åh, det er så sjovt ud fra mit perspektiv. Det så jeg også folk ude på YouTube og griner af. De bygningen væltede, ikke også? Så fløj du bare væk, og så væltede bygningen ned i vandet, og så ramte det. Så var der bare en lille bitte blok, der ramte den, og så fløj den bare over til. Oh my god, den jeg står på er den eneste, der er tilbage. Så her lykke. I'm the only survivor, yippee! Indtil videre. YOLO!
Okay, der er ikke fall damage på. Det var der i hvert fald for mig. Var der fall damage på din? Ja, åbenbart. Jeg vandt 4 spring. Yeah. Kiss my ass. Kiss my ass, suck my dick. Tight ropes? Oh god, jeg tror den her, ligesom MC House, jeg tror den her vil gøre I'm only. Hvem er det, den er? Oh god, det er en labyrint. Det er fordi den lyser for meget. Ja. Både i siden, der lyser det ikke så meget igen. No! Jeg følger bare min instinkt. Jeg gik ned. Det jeg skal virkelig skynde mig, hvis jeg skal overleve. Det ved jeg, jeg har virkelig lyst til det. Jeg tror ikke, vi overlever. Nej! Vi to er de eneste indholdere. Hello. Hvad? Ja, jeg er død for længst. House, den er umulig at overleve, fordi den huser er for langt ude. Så optager jeg stadig? Ja, selvfølgelig. Okay. Hvad er det? Hvad er det? Whee! Oh, fuck! Jeg var på et tidspunkt, hvor jeg også bare fløj af HT. Hey, hvordan kunne det være, at mine points røg væk? Rock Hill Isle. Holy this is gonna be so fun! Bare stå under bilen og sove. Hvad? De her vælter meget nemt. Jamen, hvad hvis man bare står på pinden og stifter og hopper rundt? Oliver, den her blev sovet, kan jeg godt sige. Ja, dumt. Jeg kan godt lide den her bane. Jeg hader den. Jeg hader den. Hader du den? Jeg hader den. Skal vi bare se, hvad dårlig var jeg ved, hva'? Den her tror jeg falder. Jeg hopper herhen. Så bruger jeg alle stigerne, Oliver. Ja, jeg kan godt se. Jeg tror, yeah, jeg tror, jeg overlever, fordi den her bliver mest fast. Nej, den er vælger den her. Døde du? Ja. Jeg var totalt heldig at døde lige på PC. Min, hvad ved som den første? Jeg lever stadig, Oliver. Ja, ej, det blev dig, som sagt. Jo, hvad er det? Nej! Lol, jeg lever stadig. Jeg er ikke på bølgen. Nej, jeg er død. Ej, den var altså også sjov. Yeah. Oliver? Jeg ved ikke hvorfor, men jeg elsker i de her baner, hvor man bare kan se andre folk, hvis jeg selv dø. Det er den ting, de står på og venter. Yes. Nå, skal du holde party med mig herinde? Hva? Nå, det gør jeg jo godt. Vi skal bare. Party. Open Gundam style, dude. Nej. Men den var også lidt
overleve. Men det er stadig sjov. Hey, jeg falder ned i hovedet på dig. Men folkene her kan desværre ikke få denne musik væk. Ja, det er for mig, jeg kan ikke høre noget. Rainbow Run. Nej. Nej. Yes. Vi skal virkelig skylde det. Okay. Vi skal virkelig beskytte os, hvis vi skal overleve, ligger. Ja, jeg skylder mig lige. Okay. Hvor er den der vej, spørger du? Det her, det er lidt... Det her, det er rush-kultur. Ja, jeg tager stille nu. Det gør du ikke, det overlever du ikke, overlever. Ja, jeg prøver dig. Nej! Døde du? Nej, ikke helt. Nu døde jeg. Nå, fordi jeg bestemte, at jeg kunne score på, hvis jeg var død. Sådan nej. Sådan nej, fordi jeg altid kunne lide mig at løbe. Jeg laver over en gang i stedet på toppen, at det er en tårn med til tsunami, jeg er ved at brændes. How good that. Du kan se din YouTube-video. Oliver, har du ikke set den første video, som er ude på YouTube? Den er med Minecraft eller noget? Nej, den med Roblox. Nej, det er ikke, fordi jeg kunne lige finde min kanal. Hva? Jeg kunne ikke finde din kanal. Jeg skriver den i bunden. I chatten hos dig. Ja. Så overlever du? Ja. Yippee-ki-yay! Du kunne ellers godt få holdt pejlen inde. Hva? Godt få holdt pejlen inde. Få en pick-up. Jeg kan køre, hvad du siger. Pick-up. Nå, kan den. Jeg vil prøve så meget tid på at klikke. Ja. Ja. Oliver? Mhm. Når jeg nu har skrevet mit kanalnavn i bunden, så kan du jo gå ud på... På... Den her bliver sjov. Mhm. Den her bliver så sjov, kan jeg sige. Hvor faldt der lige en burger ned? Hva? Der faldt en burger ned. Okay. Oliver, når nu har jeg skrevet mit kanal i bunden, så kan vi komme ud. Så kan du slet ikke se den første Roblox-video, jeg har lagt ud af os. Det her bliver så nummer 3, nummer 2, selvom vi har optaget sig nummer 3. Jeg ved ikke, hvad det skal være nummer 2, det er for svært fra. Det var mærkeligt. Men jeg ved i hvert fald, den her skulle jeg ikke forsvinde. Har du prøvet noget med at forsvinde, ikke? Hva? Har du prøvet noget med at forsvinde, ikke? Jeg har set et eller andet YouTuber, der har været nærmere af Ray, hvis du kender ham, den ting. Hva? The Ray. Kan du nå. Jeg har også set Minecraft Show, kan du smide. Eller, må jeg sige. Det er på grund af, det er dejligt, der bor i nærheden af det, hun plejer til at være. Så han prøver at kigge ud i sin skov, og så den anden dag, så han lagde den ud. Og så vandt hans YouTube-kanal, men der er jo heldigvis nogen, der optog det. Vi bevæger os. Vi overlever ikke. Hvor er du henne lige nu? Oppe ovenover dig. Kig med på dig. Hej, Oliver. Hej. Så er det bare lige boldbunden.
Nej, jeg var så tæt på. Men har du tænkt dig at se den? Ja. Altså både den her, når den kommer op, og den anden? Ja. Double deck? Mm. Den her bliver sjov, Oliver. Åh, det er Super Mario 64. Mm. Det er theme for Bob-omb Battlefield. Jeg kan kende den her sang, fordi jeg har spillet Super Mario 64 rigtig meget, kan jeg sige det. Jeg var armt som spil. Dengang, jeg tror lige efter Wii var lavet, og jeg havde min Nintendo DS, så fik jeg Super Mario 64, det var bare min favoritspil. Jeg kan huske den her film, det er sang fra Bob-omb Battlefield. Joy, jeg har også spillet den, så... Den vælter jeg nu. Jeg skal have en Gravity Coil. Nø! Kom ind, Oliver. Nej! Lime. Lime. Yeah. Så dør jeg. Jeg falder og flyver rundt. Selv banen forsvandt. Nej, okay, jeg har min Gravity Coil. Har den hjælp sig? Ja, og hvorfor mister man lige altid? Nej, jeg mistede den. Ja, men hvordan kunne man miste alle sine pointe? Bare sådan ved at dø? Nej, fordi jeg købte min Gravity Coil for point. Nej, okay, det var... Bare rundt mine pointe forsvandt, jo. Kan du ikke huske det? Jeg havde 40, og så forsvandt det. Jeg har ikke brugt den på noget. Så det er ingen, jeg forstår ved det. Og jeg kan bruge så meget tid efter, når jeg er færdig med at spille Pokémon. Så kommer der bare super meget fine tages ud. Vi skal lave en speedrun. Verdensrekorden i Super Mario 64 speedrun, det er under en time, eller sådan noget 24 minutter. Ja. Der. Nobody survived. Oh, no shit, Sherlock. Alle får udstændigt. Jeg tror to runder mere, og så tager vi sidste... to runder... Ja, Town of Four Towers. Hvordan skal vi overleve den her? Går vi der tårne, tror jeg. Jamen, hvis der ingen stiger er. Jo, der er stiger. Vi skal eddermame til at få fingeren ud for at overleve det her, Oliver. Ja, vi dør hele tiden. Det er dig, der kommer. Det er dig, der ryger først, Oliver. Det ved jeg. Jeg tror, vi venter. Vi venter allerede snart. Shit. Jeg kan mærke, at jeg kan se tårnet, som jeg kravler. Nej, vi vælter! Hvad? Vi vælter! Og jeg flyver rundt. Farvel, Oliver. Fuck dig. Du lader os andre i stikken. Jeg overlever. Det gør du ikke. Jeg overlever. Så igen. Kan du se mig? Nej. På mit tårn væltede der to andre tårne. Det er løg, jeg vælter! Nej! I hope you die right now. Jeg døde lige. Yes! den er også svær at overleve. Der er altid et eller andet sted i dagen, der er rigtig sikker at være. Hvor det er meget, hvor det bedste er. Alting bliver bare skyllet væk. Ja. Alting bliver bare skyllet væk. Hvis det der tårn vælter, kan vi sige, at jeg kan overleve den her runde. Men der er endnu et tårn, jo. Hvor der er et tårn tilbage. Men også fordi, at vi kravler op ad den. Jo. Det vil egentlig gøre noget ved den. Hov, jeg har fået min Gravity Coil tilbage. Fedt.
Fuck da. Du bare hoppede højt op og spørger. Oh, you gotta be kidding. Jeg tager midten. Ja, det gør jeg. Nej, jeg tager midten. Med et jokken godt. Ja, jeg kommer så bare med. You know what? YOLO swag. YOLO lot swag. Lol, YOLO swag. Det er for meget til at stå til at vente. Det er lavet. Ja. Yeah. Nej! I don't want to die! Det er fint. Det er fint. Nå, men jeg tror faktisk,